Rolig, fattet og opsat på igen at overgå sig selv. Eskil Ebbesen har en plan. Målet er en verdensrekord i letvægtsklassen fra 40 til 49 år. Jamen, det skal være let til 1000. Den danske stjerne gør det, han er absolut bedst til. Han indtager førerpositionen fra start. Jeg var ikke helt sikker på, at formen var der til at slå verdensrekord. Så hvis jeg skulle tage den, så skulle det være i spurten. Lang, lang siden jeg har rundt 2000 meter. Det handlede om, det var jo at have noget spurt med til sidst. Og så må det briste eller bære. Eskil sætter verdensrekord i tiden 6:16:08. Det er over forventning. Det er helt vildt fedt, ja. Jeg var faktisk begyndt at kigge efter andre stævner og tage den, fordi jeg ikke synes jeg var helt der, hvor jeg skulle være. Så det var fedt at gøre det.